kuldegysning over hele kroppen. Jeg skal en tur i Danmarks mest skræmmende horrorhouse. Vi skal måle min frygtreaktion for at se, om det her med at udsætte mig selv for noget skræmmende, det virkelig kan gøre mig stærkere. Så spørgsmålet er, hvorfor opsøger vi overhovedet frygt, når det for mange af os ikke engang føles rart? Og er det virkelig torturen værd at skræmme os selv i smadret? Forsøget går ned på den her forladte fiskefabrik. Min fotograf har ikke fortalt mig andet end adressen, og jeg har ingen anelse om, hvad der venter mig derinde. Så begynder vi at nærme os noget skov nu. To sekunder. For jeg skal ind og pisse. Skal du det? Ja, jeg skal pisse. Jeg skal ikke pisse i bukserne derinde. Er du nervøs? Ja. Jeg er sgu da røvnervøs. Dystopia består af hundredvis af skuespillere, der i årvis har specialiseret sig i at skræmme livet af folk. Men før vi sender mig ind i det her helvede, skal jeg lige introducere jer for ham her. This is StarTalk. Today we have Mathias Klassen, and he's director of the, get this, Recreational Fear Lab. Okay. At Aarhus University. Now that, let me just tell you, you ain't gonna find no brother anywhere. Who wants to engage in recreational fear? Som den verdenskendte astrofysiker Neil deGrasse Tyson lige sagde, right. Så forsker Mathias Klassen og hans hold på Aarhus Universitet i, hvorfor vi mennesker frivilligt opsøger frygt. Now, zombies don't exist in the real world. Thank you. Se selv, videnskabsmand. Men hvad har et forskerhold til fælles med dystopia? Du ved, dem her. Vi kan gøre ting, som vi aldrig nogensinde kunne få lov til at gøre i et laboratorie. Fordi der er sådan forskningsetiske grænser for, hvad vi må. Dystopier kan gøre lige, hvad de vil. Altså, der hænger en hjertestarter ude foran. Og det er her, jeg kommer ind i billedet. Så hvad skal der ske lige nu, Mathias? Jamen, det der skal ske, det er, at vi skal prøve at sætte noget måleudstyr på dig. Jeg skal nemlig være forsøgskanin i et af Mathias' langt ude eksperimenter, hvor han skal analysere mine frygtreaktioner. Nu sætter lige den her på dit øre. Den måler din puls. Altså, noget af det, vi er interesseret i, det er hvor meget man sveder. Det er, hvordan hjertet opfører sig. Og Mathias finder ret hurtigt ud af, hvor lidt der skal til for at skræmme den her journalist. Bam! Sorry. Ja, men der kan du se. Det virker sådan set udmærket. Så sætter vi åbningsscenen fra en gyserfilm på fjernsynet foran os. Som I nok kan se på mit ansigt, er jeg ikke så glad for gyserfilm. Det var jo sådan pænt nøjeren. Mm. Så det vi ser her, det er altså dine resultater. Og du kan se, der er ret meget action. Ja. Altså, dit nervesystem er sådan set godt op at køre og godt i gang med at forberede dig på det værste tænkelige. Mit system er ikke så påvirket på nær, når der er jumpscare. Den rammer noget meget mere primitivt. Altså, det er en refleks, det er ikke en følelse. Det vil simpelthen sige, at man kan sagtens se, hvem der er den gavede gysergut af os to. På de her kurver, der kører. Det er ret nemt, fordi din den ligner sådan en seismograf, når der er jordskælv. Ja, ja. Og så er der lige sådan nogle og der er jumpscare. Og min den er lidt mere sådan jumpscare. Ja. Og ifølge Mathias' forskning, kan den her slags immunitet over for gys og gro bruges i det virkelige liv. Fordi jeg ved godt, hvad det betyder, når mit hjerte begynder at slå, eller jeg bliver svedig i håndfladerne. Og jeg ved også, hvordan jeg kan dæmpe den frygt eller angst eller stress. Fordi jeg har øvet mig i det ved at se mange gyserfilm. Men han er dog ikke blevet helt immun endnu. Altså, det glæder mig til. Mm. Så er der ikke andet at sige end... Sorry. Den her seriøst glæder mig fucking meget til det der. Den var velleveret. Edit. Det, der stresser mig, det er, at jeg ved jo godt, at de ikke vil stikke mig i halsen med en kniv. Ja. Men jeg ved ikke, hvor langt de kan, vil og må gå. Altså, jeg ved ikke, må de holde fast i mig, må de ruske i mig, må de hælde sådan griseblodet over mig. Altså, jeg ved ikke, hvad der skal ske lige nu. Jeg har kæmpe nøjere på lige nu. Jeg får det samme udstyr på som i går, og Mathias måler min frygt undervejs. Normalt er min puls på omkring 70 slag i minuttet. Og lige til sammenligning, så lå min puls på 170, da jeg sprang ud af et fly i en tidligere dokumentar. Så skal vi i Horror House. Jeg er så klar, som jeg kan blive.
helt fucking stille. Kuldegysning over hele kroppen. Altså, jeg har fået at vide, at jeg skal mødes med en eller anden herinde. Et eller andet sted her. Er det Emil? Ja, det er det. Glimrende, glimrende, glimrende. Jamen, du er et klagt eksemplar, ikke sandt? Jeg elsker at møde mine nye offer. Jeg mener patienter, selvfølgelig, undskyld. Så de fortsætter bare ned ad tunnelen, og så ses vi om ganske øjeblik. Tudelo. Fuck. Jeg hader det. Fuck, jeg hedder. Oh, fuck! Nej, det kan jeg ikke, det her. Fuck, gang. Føj for helvede. Jeg kom ikke, man. Nej, fuck, jeg kom til mig, hvad sker der, ikke? Holy fucking shit. Det er ikke for meget. Åh, fuck. Holy shit, man. Holy fuck! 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 Hi! Jeg er ikke der. Du er heldigvis min nye patient. Det kan godt være. Så står du stille! Du ligner noget, der skulle være et pragteksemplar af et mandfolk. Skulle vi tage et tjekke? Skulle vi tjekke hjertet, som det første, lad os høre? Ja, jeg er måske en lille smule hurtigt, men det kan vi jo gøre noget ved. Så min sidste ting er at måle din puls. Den går hurtigt op at køre! Nej, nej. Okay. Hey, shit. Fuck. Hold. Hvad skal du have? Stop. Det her, det kan jo ikke være sundt. Kan det? Da Exorcisten havde premiere i 1973, der besvimede biografgæsterne på stribe. Andre, de brækkede sig af rædsel, og ambulancerne holdt i kø ude foran biograferne i New York, ifølge reportager fra dengang. Den slags nyhedshistorie bidrog til den ret udbredte idé om, at det kan være skadeligt for vores psykiske helbred at se gyserfilm. Men de rædsler, som de stakkels amerikanere de oplevede dengang, har muligvis haft den modsatte effekt. Under coronapandemien fandt Mathias og resten af Recreational Fear Lab ud af, at horrorfans lod til at være mindre ramt af coronafrygt end resten af befolkningen. Og ifølge Mathias er det faktisk ret logisk. Prøv at se de her løveunger. Nå, hvor er de cute. Åh. Se så løvemor maltrakterer den her stakkels zebra. Det er egentlig to ret ens scenarier og teknikker, der er i spil her. Det ene er bare en leg, imens det andet handler om liv eller død. Den evolutionære forklaring for, hvorfor løveungerne de øver sig i at slå ihjel på hinanden, er, at de ruster sig fysisk, men også mentalt imod virkelige farer. Og Mathias sammenligner vores leg med frygt med løveungernes. Det skal du ikke forstås lige så bogstaveligt som her, for du bliver ikke nødvendigvis bedre til at flække zombier ved at se The Walking Dead. Men du får mulighed for at øve dig i at håndtere og kontrollere negative følelser som frygt, vemmelse og panik i sikre omgivelser. Og ifølge Mathias kan din krop, ligesom løveungernes, bruge den erfaring, når den står over for en trussel i det virkelige liv. Velkommen til min lille restaurant. I det her køkken, der er vi kun glade for helt friske råvarer. Blot. Nej. Stå stille! Oh, kom tæt. Ja. Hvordan kan du bedst lide dit kød? Kom tæt så. Ja. Hallo. De der kæber. Bøj. Nå, var det gennemstegt? Det ved jeg ikke. Det ved jeg fandme ikke. Åh, for helvede. Så kommer du allerede der igen. Kom nærmere. Det her er et lille hobby-hyggeprojekt, jeg har gang i. Kom og hils på. Hej. Nu kommer de helt ked af det. Det kan de altså ikke være bekendt. Nu må de videre. Jeg skal tage mig af det her.
Ah! Fuck! Holy shit, han er dig! Holy fucking shit! Shit, mand, hvor står kommer du med tilbage? Ja. Fantastisk, skulle vi måske tage og måle, om din puls er blevet en lille smule. Åh, ja, den er gang. Fucking shit. Det der. Det var fucking sindssygt. Jeg er badet i sved og blod. Det er jo konstant. Det er også det der, jeg hader ved gyserfilm, det er med for hele den der pause. Det er eneste muligt for at sætte mig ned, når der er sådan to i klovnekostyme, de rider på mig. Og så sådan, hold da kæft, mand. Så begynder vi at snave. Jeg går bare lige her. Nej, okay. Fuck. Nu ved du lidt mere om, hvordan din krop opfører sig, og hvordan dit sind opfører sig, når du er i sådan en ekstrem situation. Og du har formentlig også sådan en fornemmelse af, at jeg klarede den. Altså ligesom når man står deroppe på 3 meter ved dem, man kigger ned, man hopper, og man tænker, nu dør jeg. Og det gjorde man ikke, og man klarede den, men man tænker, okay, jeg har fundet min grænse, og jeg har skubbet den en lille smule. Og den der fornemmelse af, at jeg har faktisk udvidet min horisont. Der er noget nyt, jeg kan nu, noget nyt, jeg kender til, og nogle kropslige og følelsesmæssige reaktioner, som jeg er blevet mere fortrolig med. Det tror jeg, at der er værdi i. Når du føler dig troet, går din krop i alarmberedskab. Den frigiver stoffer, der giver dig energi og får dig til at føle dig smertefri, samtidig med, at den lukker ned for unødvendige tanker. Når du oplever frygt i trygge omgivelser, kan det faktisk føles ret godt. Det er derfor, at du i en rutsjebane kan gå fra at skrige til at grine på et øjeblik. Så hvis du vil være bedre til at håndtere frygt, så skal du altså opsøge det noget mere. Det var seriøst fucking nøjerne. Ja,